Hej YouTube og velkommen til den her Let's Play, og vi skal spille, eller jeg skal spille Black Ops 2. Så håber I vil se på den her lort-grafik. Det her vil blive sådan en Let's Play, hvor vi kører alle sammen rundt, og det er med bots, og det er nemlig nada ikke fucking hvad man har. Så håber I vil se på det her lortgrafik. Så skal vi spille Black Ops, så denne her match var 2 minutter, og håber ikke sådan spille længere den der her, sådan. Så håber I vil se på den her lortgrafik, så hvad vi kan. Og husk, eller til jer der ikke kender Christian Kloster, det er der ikke særlig mange, der gør, fordi han har kun 2 abonnenter. Jeg har heller ikke særlig mange, jeg har 5. Men til jer der ikke kender ham, I skal edderomme subscribe på hans, I skal edderomme subscribe på hans kanal, fordi han er god. Det er han. Og jo, den her min mikrofon, jeg glemte det lige. Min mikrofon, den hopper nogle gange væk. Det er fordi jeg har sådan 2 headsets på. Og ellers ville I ikke kunne høre mig, slet ikke. Så fuck dø. Der dø. Okay. Og den her håber I hvert fald vil se. Christian Kloster, han laver lidt det samme som det her. Han spiller bare kun Far Cry, og så har han kun, jeg tror det, han har kun 2 videoer med Far Cry, det er også. Men til jer der ikke kender ham, bare please subscribe på hans kanal. Jeg er der ser med på min kanal. Please subscribe på hans. Ej for helvede. Bugtingst. What's happening? Okay. Sorry, jeg skulle lige. Boom. Sorry. Jeg kunne ikke lade være med hardscope. Dø. Bang. Men jeg bruger lidt det hardcore sigte. Og hvis Radon Gaming DK kigger med på den her video, så skal jeg, ja okay, lige meget, det ikke noget. Ikke noget. Men håber i hvert fald han vil spille med os igen, fordi det har han ikke ville, eller på et tidspunkt var det han overvejede at lade være. Men jeg tænkte, og så synes jeg at det var lidt synd. Okay, der er 3 sekunder tilbage, 2, 1, og vi når lige det sidste kill. Fuck, hvor det sygt lavet. Ja, det var 16 kills. Det var godt. Og jeg skal lige se mit final kill cam. Og så slutter matchen. De fik kun 3 kills for mig. Nå, men vi ses YouTube.